Kan I bestille en øl? Jeg har lige en oplukker her. Tak for den øl. Det var rigtig flink af jer. Det synes jeg var nok. Det var godt. Er glade ved bordet og festlige og sådan noget der. Og de var helt frivillige, da jeg prikkede på dem og sagde, at de skulle. Og de kommer her, det er familien Klip, og det er Sten. De må gerne komme på scenen. Vi er bare i den situation, at parret Krav kun er én dag. Så vi skal have fundet en partner til Sten. Så er der frivillige? Ja, det var det. Jamen, hvem skal det? Okay. Jeg tror, vi har fundet en partner, og vi skal selvfølgelig høre, mens jeg laver min mesterservering, 2 lys på et bord.
Thank you.